Hej Vægt. Rigtig glædelig jul og godt nytår. Så blev det december måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kort til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet, sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til vægt, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din måne og ascendant-tegn, fordi nogle måneder vil de altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så lad os bare komme i gang, fordi der sker meget for vægten her i december måned. Det første kort, du har fået, det er 9 stave. 9 stave har jeg altså lyst til at sige, fordi vi har en guldtand hernede, så måske der er nogen, der skal til tandlægen og have ordnet deres tænder og have lavet en guldtand. Men du føler dig altså anklaget, du føler dig overfust, men du føler dig altså også lidt låst. Det er ligesom om, du ikke rigtig kan komme nogen vegne. Det er ligesom om, at du prøver, men du rykker dig ikke, fordi han sidder altså stille på sin stol, mens han så nærmest krampagtigt passer på sig selv. Og der er en hånd, der kommer ud af mørket, som du beskytter dig fra. Og den her hånd prøver altså at hjælpe dig videre, men du er altså ikke du har mere fokus på på den sorte farve, at det her det må være noget, der kommer for at vilde dig noget ondt, men hånden rent faktisk rækker hånden ud efter og vil hjælpe dig videre. Så hold øje med muligheder for, at er du åben over for den hjælp, du får? Er du åben over for de muligheder, der åbner sig for dig? Er du villig til at tage imod? Er du klar til at tage imod? Vi har et ansigt hernede imellem mandens ben, og det er blåt, og det kommer ret uventligt. Så det er ligesom om, at der er så mange ting, du skal forholde dig til alle steder, at du har svært ved at finde ud af, hvad mener du selv om en given situation? Hvad synes du selv? Hvad mærker du selv? Og du føler dig egentlig bare anklaget og overfaldet. Hvad har vi ellers af budskaber? Der er så meget på de her kort. Vi har altså, når det er den anden side, vi har altså det grønne lys, der kommer op herover fra klipperne af, så du føler dig lidt i alenemandsland, du føler dig lidt alene, men der er altså håb forud. Du kan bare ikke rigtig se det på nuværende tidspunkt. Alle de her stave er på vej ned til dig, men er du klar til at række ud efter den her stave? Er du klar til at åbne op for de her nye begyndelser? For der er så mange nye begyndelser til dig. Og så har vi... Prøv lige at se alt det, der sker inde i dig lige nu. Det er ligesom om, at der er en kæmpe historie i gang. Det er ligesom om, der er så meget, der er oppe og rører sig inde i dig, så du kan slet ikke få rodfæstet. Du kan slet ikke finde ud af, hvor du skal, altså hvem skal du bruge din energi på? Hvem skal du ikke bruge din energi på? Hvem vil hjælpe dig? Hvem vil ikke hjælpe dig? Alt det her, det er bare en stor samsurium af kaos. Og apropos tandlægen, så er der altså også nogen derude, der simpelthen akut må en tur til tandlægen og få ordnet dine tænder. Vi har altså også en hel masse bygninger herude i baggrunden. Du kan næsten se det her. Og bygninger handler om os selv, så du er i den grad i fokus her i december måned, og du er virkelig ved at prøve at få ryddet op inde i dig selv, men det er et svært puslespil at hitte red i, men vid, at tingene er på vej til at blive bedre, kære vægt. Og det siger jeg også, fordi du har sværdenes konge, og sværdenes konge, han er altså, han er målfast. Han kan finde ud af at sætte en streg i sandet. Han er dygtig til at skelne
tingene op. Han er den her fødte leder. Han ved lige præcis, hvem der har kompetencer til de arbejdsopgaver, som der skal løses, og hvor folk de er placeret bedst rent arbejdsmæssigt. Han er on fire. Han har alle de her, han har den her lidenskab. Han er passioneret, og han brænder for både for sit arbejde, men også for at sætte familien i fokus. Han er altså også god til at have det sjovt, fordi vi har altså aben nede foran, og aben kan godt lide at lave spilopper, så der er altså også en drillepind i dig her i december måned. Så når du ligesom kommer ud af det her kaos, som du en gang befinder dig i starten af måneden, så er det ligesom om det lysner op, og du finder din styrke. Du finder ud af, hvor du er henne selv, og du finder ud af, hvor dygtig du er, hvor stærk du er, hvor fantastisk et menneske du er. Og så kommer drillepinden ind og laver lidt ballade. Vi har altså... Ja, jeg ved sgu ikke. Jeg er ikke lige helt klar over, hvad det her er, men det ligner en eller anden form for legetøj, som ligger og så hele det her med at finde de legesyge sider frem, har jeg altså også lyst til at sige, at du skal gøre. Vi har cirklen i midten her, samtidig med, så lyser han op af det her grønne lys fra hans indre, så du kan altså se, du kan mærke, hvordan det brænder inde i dig, og hvordan det her håb langsomt spreder sig i hele dit system, og hvordan den her nye begyndelse begynder at rodfeste, og hvordan hele det her nye eventyr, det simpelthen kommer til at starte op for dig. Det er dig, der har magten. Det er dig, der styrer, hvordan kortene skal smides. Og det er dig, der bestemmer, i hvilken rækkefølge tingene skal gøres i. Vi har gulvet, som er en lille smule ustabilt, har jeg lyst til at sige. Men det gør bare lejen lidt sjovere. Og så har vi altså hernede to mønter. Og mønter er symbol på vækst rent økonomisk, så lur mig, om ikke økonomien tager en positiv forandring her i december måned. Og så har jeg altså også lyst til at sige til dig, at du skal være lidt opmærksom på noget kaos. Vi har ligesom om, at der springer en bombe herude, og det kommer til at ryge, det er ligesom om, at den her situation kommer til at eskalere for dig, og at det ligesom, altså du kommer til, nu må det bære eller briste punktet, altså nu er du simpelthen nødt til at tage en aktiv beslutning om, at der skal gøres noget anderledes, fordi det andet er ikke til at holde ud, og så er det, du finder legebarnet frem og begynder at pjatte dig lidt igennem tingene på en egentlig ret seriøs måde, men det virker fandme, fordi det er med til at give dig den her livsglæde igen. Det næste kort, du har fået, det er tre stave. Tre stave handler om at være i venteposition. Vente på det her nye og foranderlige, der skal til at ske. Og prøv lige at lægge mærke til, hvordan det regner med mønter. Det vælter simpelthen ned med mønter til dig, så det kan godt være, at det bliver en dyr måned, men der er altså, der er, det er ligesom om, at økonomien den,
den kommer altså til at være ret stabil alligevel her i december måned. Vi har alle bygningerne herude i baggrunden, så det er ligesom om, at du venter på, at der er noget nyt arbejdsmæssigt, der skal ske. Fordi det ligner sådan nærmest en hel masse virksomhedsbygninger. Så der er en ny begyndelse. Tre stave handler i det øvrigt om at stå og vente, være i venteposition, vente på, at den her nye begyndelse træder i kraft. Og vi har lyset her forud, som du står og kigger på, så du kan virkelig se mulighederne, du kan virkelig se, hvordan det skinner på dig. Lur mig, om du ikke får en forfremmelse, om ikke du bliver headhunted til et nyt arbejde, eller bliver tilbudt en lønforhøjelse, kan der også ligge i det her kort. Det er enormt positivt, fordi de grønne farver er håbets farve, og vi har de to tårne, og du står ligesom her i midten, og der har vi nærmest din mave, der er i fokus. Så pas på ikke at spise for meget her hen over julen, fordi det kunne godt være symbol på, at du havde en tendens til at proppe dig lidt for meget, men hvem gør ikke det, når det nu er december måned? Hvad har vi ellers? Altså, så har vi den her nærmest alien-agtige mand, som kommer udefra fra siden. Jeg kan lige tage kortet lidt tættere på, så du bedre kan se det. Så det er ligesom om, at der kommer til at ske noget uventet her i december måned, og det er altså en positiv uventet, der kommer til at ske. Mere specifikt kan jeg ikke gøre det lige nu. Jeg har selvfølgelig også trukket et kort til dig her, og det handler altså om, at du er i fokus. Du er i den grad i fokus her i december måned. Vi har træerne, som nærmest danner det her hjerte. Du føler dig overvåget, du føler dig iagttaget, men du er altså ret passioneret, for den røde farve handler om lidenskab. Det handler om at have begær. Så lurer mig, om ikke der er en hed kærlighedsaffære på vej her i december måned. Det kan altså også være, at du bare har faldet pladask for en, eller der er en tiger, eller en ulv, hvis ellers jeg kunne snakke. En ulv, der har stirret sig blind på dig og forelsket sig, og at det her, den her romantiske følelse simpelthen blomster. Husk at komme ud i naturen og få noget frisk luft, fordi det vil altså i den grad gavne dig i december måned. Og så er det altså dig, der står i lyset. Så husk at shine, husk at vise verden, hvor fantastisk du er. Det næste kort, du har fået, det er selvtillid. Selvtillid, vær ikke bange for at flyve solo, så stol noget mere på dig selv og tag nogle nye chancer her i december måned. Lær at give slip, og det handler også om de her nye begyndelser, så lad være med at have så meget kontrol. Flyd med strømmen, tag nye chancer og spring ud i alt det nye og spændende. Åbenbaring, søg klarhed, ved at der er at nogle af alle de her svar, som du søger, som er med til at gøre tingene lidt forvirret i starten af måneden, det kommer altså også til at falde på plads. Og så har vi fået op af kuldkælderen, så ved at december måneden er virkelig måneden, hvor du kommer op af kuldkælderen. Det aller sidste kort, jeg har trukket til dig, det er, hvilken krystal, der kan gavne dig her i december måned. Du har fået en opal. Giv dig selv lov til at lyse og skinne. Du bliver guidet til at være modig og vise din store personlighed til verden. Ja, kære vægt! Det var, hvad jeg havde til dig i denne her omgang. Jeg ønsker, at du og din familie får en helt igennem fantastisk december måned. Tusind tak, fordi du deler, liker og kommenterer alle mine opslag. Det bliver jeg så glad af. Smid en besked, hvis du ønsker at få en læsning. Og ellers så ses vi igen i januar måned. Godt nytår. Hej!